Yes, hej Facebook people. Det er sådan, at jeg spurgte jer, om jeg skulle lave en nytårstale, og det har jeg så valgt at gøre. Det er jo sådan set, at i en nytårstale, der plejer man jo at se tilbage til på året hedder det sådan set, og det har jeg så valgt at gøre. I løbet af 2011, 2011, der er det sådan, at der er sket en masse. Jeg har blandt andet været på noget optagelse til en ny Suspekt musikvideo til nummeret Helt Alene med Tina Dickow. Jeg aner ikke, hvornår den kommer, men den skulle meget gerne være på trappen. Jeg ved ikke, om den kommer lige her. Nu er det jo sådan set nytårsaften, så jeg ved ikke, om den når kommer i aften, eller om den kommer her i starten af det nye år. Men den skulle gerne være lige på trapperne i hvert fald, hvor jeg er med i. Så hold øje med den. Det kan være, at I ser mig henne. Og så har jeg også været med i en intro til et nyt program. Det vil sige, det er et program, som hedder So Fucking Special. Og det skulle gerne komme på DR1 eller DR2. Og der skulle jeg være med i introen, og der har jeg en hue på, og de her solbriller og en masse bling bling, hvor jeg skal spille en eller anden smart ung fyr. Og det er jo rimelig god til. Haha. Og det skulle meget gerne også komme her i det nye år. Jeg ved ikke lige præcis hvornår, men de er i gang med optagelsen til det, og det ene eller andet. Så der går nok nogle måneder i hvert fald, før det er klar. Men ellers Suspekt, det skulle gerne være lige på trapperne, håber jeg. Det tager jo en tid at redigere. Og ja, så er jeg til optagelse til det der So Fucking Special. Hvad er der ellers sket? Bum. Der står faktisk ikke noget, så det hjælper ikke noget at sidde og lege. Det er talekort. Fuck det. Hænderne fri. Hvad er der ellers sket? Jeg har lavet den her side, Facebook-side, til jer. Hvad er der ellers sket? Ja, sidder man helt blank og kan ikke rigtig huske kommentarer om, hvad der egentlig er sket. Der er sgu sket så meget, så det havde kunne være nok. Jeg har været en tur til Tyskland, sammen med min far. Var det spændende? Det var okay, men det regnede i hvert fald det meste af tiden, så yes. Men Tyskland var fint. Der kan I godt tage til. Altså det var sådan set Berlin i Tyskland, men Berlin, det er en rigtig god by. Der var jeg, og de har fede butikker. Yes, de har også McDonald's. Fedt. Hvad har jeg ellers oplevet i 2011? Jeg har også haft en kæreste, men hende gider vi ikke snakke om, fordi hun var luder, så... Men så kan jeg sige tak til alle de piger. Jeg nævner ingen navn. Vi kan sige Tanja, vi kan sige Julie. Nu skulle jeg ikke sidde og nævne navn, men der var i hvert fald et par stykker, som brændte mig af super fedt. Det kommer der sikkert også noget mere af her i 2012. Det håber jeg selvfølgelig ikke. Jeg håber selvfølgelig, at jeg finder en fast kæreste, eller noget seriøst forhold, for det savner jeg virkelig. Nu er det ikke fordi, at jeg skal sidde og være en dating-video, men vi skal jo sådan set også se fremad i det nye år, og så håbe på at se, hvad der sker i det nye år. I 2012, jeg håber selvfølgelig, at jeg finder en kæreste, en fast kæreste, et fast forhold. Yes. Det kan jo være, der er noget på vej. Hvem ved? Der er måske lidt, kan være allerede afsløre, at der måske er noget på vej. Det håber jeg i hvert fald. Og så håber man så på, at det bliver et seriøst forhold. Måske. Hvem ved? Jeg ved ikke. Jeg kan ikke se ud i fremtiden, desværre. Så er der også 2012. Der er jo noget med, at det skulle være dødsåret eller jordens undergang og det ene og andet, som man har snakket meget om i 2012. Hvem ved? Det skulle være, jeg mener, det skulle være en gang i december måned i 2012, at jorden skulle gå under. Vi håber selvfølgelig ikke på det, fordi så ville jeg kunne lave endnu en nytårstale. Så kan vi lave en før nytårstale. God tid i forvejen. Yes. Men ellers er det fint nok. Jeg håber, I hygger alle sammen. Det er jo nytårsaften, og så skal man huske at sige pøs på fingrene og hele lortet. Yes. Jeg hygger mig fint nok. Så meget drikker mig Stang Bacardi, eller Absolut Vodka, en halv liter er der blevet drukket. Yes, og festen den går videre. Og ja, jeg skal også ud og feste videre, og det ene eller andet. Men I må huske at passe på jer selv. Yes.
så er jeg sådan set lige at være ude og husk, ja, nu kan jeg ikke huske, at fyrværkeri råd, men i hvert fald pas på jer selv, brug beskyttelsesbriller, og lad være med at drikke for meget af det her med fyrværkeri i hvert fald. Det vil være rimelig dumt i hvert fald. Yes. Men hold jer stive, eller så længe vi er stive, er vi i live. Yes. I'm out. Jeg glæder mig til at se frem til mere i 2012. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske, men jeg skal i hvert fald nok poste her på Facebook, når der sker noget nyt. Og så lad os få en klassiker. Og når jeg så glemmer jeg lige at sige forresten, at til alle jer på Facebook, godt nytår, og til jeres familie også godt nytår. Og så er det, man altid afslutter med de pæne, fine ord. Gud bevarer mine Facebook-venner.